Ja, så politiet er overalt, politiet er overalt. Bip, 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 bip. Hvor har du fået den sniper fra? Nå ja, jeg glemte at sige det. Vi fik en pakke i dag. Come on, come on, come on. Take out the bullet! Ja! Okay, det skal gå lidt stærkere. Jeg er død. Nej, du mener, du sover. Du er besvimet. Holy shit, holy shit. Har vi flere? Nej, vi har ikke flere, vi klarer den. Oh shit, boom. Hey, jeg har sådan nogle mønter. Nå, jeg skal gå nu, Fald.